Der var engang en dreng, som hed Vivaldi. Han boede i Venedig i Italien. Han blev født den 4. marts 1678. Hans far var en kendt violinist og lærte derfor Vivaldi at spille violin. Det er godt, Vivaldi. En gang til. Okay, far. Vivaldi blev rigtig dygtig, men måtte desværre opgive drømmen som at blive violinist som 16-årig på grund af sine åndedragsproblemer. Til gengæld kom han i lære som præst, hvor han studerede i hele 10 år, før han bestod og blev indviet som præst. Ære være Gud i det høje. Desværre skete det forfærdeligste, at Vivaldis helbred blev endnu værre, og han måtte også opgive denne drøm. Derfor drog han til et børnehjem, hvor han fik arbejde som violinlærer for pigerne. Han arbejdede her i lang tid, og han fik også komponeret en hel del. Husk intonation, og Karolina, husk der er kryds for. Senere blev han også forfremmet og blev dirigent for orkestret på børnehjemmet, hvilket gjorde det internationalt og berømt. I 1717 begyndte Vivaldi på sit nye stykke, hvilket han så var færdig med i 1721. Det var hans mesterværk De 4 årstider. Men det kunne ikke blive ved med at gå fremad for Vivaldi, for pludselig kom en masse yngre dygtige komponister op med mere moderne musik, som italienerne blev helt vilde med. Derfor flyttede Vivaldi til Wien, hvor han dog ikke fik mere succes. Her døde han af fattigdom i 1741.